Hej og velkommen til. Nu er det blevet tid til at være aktiv, for den her video, den handler om bevægelse. Ej, det var sådan lidt for sjov. Det er selvfølgelig bevægelse set med fysikkens øjne, og nærmere bestemt, så skal vi kigge nærmere på bevægelse med jævn hastighed og på bevægelse med konstant acceleration. Men øh, lad os starte med bevægelse med jævn hastighed. Hvis vi forestiller os en bil, der kører med en konstant hastighed, V i et givet tidsrum t, jamen så vil det nok være rimelig indlysende for jer, at den strækning, den tilbagelægger i løbet af det her tidsrum, kan beregnes som produktet af hastigheden og tiden. Og vi får altså den formel, der hedder, at strækningen s er lige med hastigheden v gange med tiden t. Vi skal lige have et gangetegn ind her. Og øh, et eksempel her på kunne jo være, at vi kunne forestille os, at vi havde en bil, der kørte med den konstante hastighed øh, V på 80 kilometer i øh, i timen. Og øh, vi kunne jo forestille os, at øh, det gjorde øh, bilisten i øh, 45 minutter. T er så lige med 45 minutter. Det skal vi så lige have omregnet til timer og 45 minutter. Det er det samme som 0,75 hours. Sådan der. Jamen så kan vi beregne ud, hvilken strækning han har tilbagelagt i det tidsrum, og vi forestiller os altså at han i de her 45 minutter kører med en konstant hastighed på 80 km i timen. Han er altså helt alene på vejen, og der er ingenting der kommer i vejen for ham. Så øh, i det her tilfælde vil strækningen kunne beregnes som v gange t selvfølgelig. Så det er 80 km i timen. Gange med de 0,75 timer. Og det giver jo noget så meget som. Nu skal vi lige se en gang. Øh, skal vi se. 80 gange med 0,75. Det giver 60. Og rent enhedsmæssigt. Jamen vi har her nogle kilometer per time der bliver gang med nogle timer, så timerne går ud med hinanden og tilbage er der jo kun kilometer. Så det her lille simple regnestykke viser altså at den her bilist vil kunne tilbagelægge en strækning på øh, 60 km i løbet af 45 minutter hvis han får mulighed for at køre med en konstant hastighed på 80 km i timen. Vi kan også øh, sætte den der formel op i sådan en en passende trekantagtig ting. Det kan gøre det lidt nemmere at Overskue omskrivningen af den. Jamen, øh, hvordan det kan lige kan bruges, det kan vi lige komme ind på lige om lidt. Vi skal lige have et, øh, et nyt eksempel. Så det kommer her. Vi laver det lille tankeeksperiment, at vi agter at køre her fra Tisted til Fredericia. Det er en strækning på 211 km. Og i det her tankeeksperiment, der får vi faktisk mulighed for at køre med en konstant hastighed hele vejen på 80 km i timen. Der er altså ingenting, der kommer i vejen for os. Der er ingen øh, andre der er ingen fodgængere, der er ingen rådyr, der er ingen øh, hvad hedder det, rundkørsler eller lysregulering eller noget som helst. Altså en ren hypotetisk situation. Men hvor lang tid skal vi så bruge til det? Jamen, øh, eftersom at tiden er den eneste vi mangler i den her formel herover, jamen så kan vi regne det ud. Og øh, hvis man ikke er så stiv i at omskrive formler, så formler af den her type kan faktisk med fordel sættes op i sådan en øh, en trekant her, hvor I skal forestille jer at den her øh, vandrette streg, det er øh, division, altså en brøkstreg, og der står jo gange hernede. Så vi bruger den simpelthen på den måde at vi holder hånden over den af de tre øh, ting vi skal bestemme, og i det her tilfælde er det tiden. Så jeg holder hånden over her, og så kan jeg se, at tiden den bestemmes ved at sige at strækningen divideret med hastigheden. Så det kan vi lige skrive ned. Så tiden er givet ved strækningen S divideret med hastigheden V. Og hvis vi sætter de værdier ind, vi kender, 211 km, og hastigheden er 80 km i timen, jamen øh, så kan vi jo regne det ud ved at sige 211 divideret med 80. Det giver sådan ungefær i hvert fald 2,64. Og øh, kilometerne går jo ud med hinanden. Og den her, den ryger så op øverst øh, nogle brøk øh, regne regler. Så det bliver hours. Så 2,64 hours skal vi bruge på det her. Og øh, 0,64 øh, timer, det er jo så meget som, øh, det, hvis jeg lige 0,64 gange 60, så får vi nemlig meget der i minutter. Det er 38 øh, minutter, sådan meget cirka 38,5 minutter. Så det her, det, det svarer til to timer. Øh, to øh, timer. Og øh, skal vi bare runde af og sige 38 øh, minutter. Sådan der. Så hvis det her, det var muligt at køre til Fredericia under de her betingelser, jamen... Øh, så kan vi gøre det på to timer og 38 minutter. Det tror jeg så ikke, vi får lov til i virkeligheden, for der er nok andre äh, fabrikanter, han har sagt. trafikanter selvfølgelig, og fodgængere og alt muligt ting, og så er vi skal tage højde for lysregulering og ja, zoner med øh, lavere hastigheder. Men øh, som tankeeksperiment, der fungerer det her ganske fint. Yes, lad os lige øh, se på, hvordan vi kan beregne, øh, hvad hedder det, hastigheden, hvis vi kender strækningen og den tid, vi har brugt på at køre det. Det gør vi nu. I modsætning til vores lille tankeeksperiment om en køretur fra Tiste til Fredericia, jamen så er det her faktisk et eksempel fra det virkelige liv, her jeg nær sagt. Det er nemlig min køretur på arbejde her til morgen, og jeg noterede mig, at hjemme fra mig og hertil, hvor jeg arbejder, der er der 33 km, helt eksakt, og jeg har brugt faktisk lige nøjagtigt 30 minutter på det. 30 minutter, det er jo det samme som en halv time, altså 0,5 hours. og øhm, så kunne det jo være interessant at beregne, jamen, hvilken hastighed har jeg så kørt med. Og her skal vi lige være opmærksom på, at jeg kan jo sagtens beregne hvilken hastighed der skulle køres med for at det her det kunne passe sammen. Men det er jo en gennemsnitlig hastighed, fordi jeg har jo ikke kørt med den hastighed konstant. Jeg har jo været nødt til at tage hensyn til, at der var øh, byzone, der var øh, 60 km zone og måske nogle 70 km zone. Og der var også en dansk stykke landevej med en 90 km zone. Øh, og der har været andre bilister, og der var der også en lille travler på vejen her til morgen, som var lidt svær at, at komme udenom. Så alt i alt, så har jeg kørt med forskellige hastigheder. Og øh, hvis jeg bruger de her værdier til at beregne hastigheden, så er det min gennemsnitlige hastighed på den kørtur her til morgen jeg beregner. Det skal man lige være opmærksom på, men det er også ganske udmærket. Så vi skal have fundet en V. jamen øh, Jeg holder bare lige hånden over V herover i, øh, i trekanten og kan se, at øh, hastigheden V finder jeg, hvis jeg dividerer strækningen med den tid, jeg har brugt på det. Så øh, V er lige med S over T, og sætter vi værdien ind. 33 km helt eksakt, og så divideret med 0,5 over for det skal jo ind i timer her. Og regner vi det der ud, så får jeg 33 9, Så får jeg 66, og det er så kilometer i timen. Så min gennemsnitlige hastighed her til morgen har været 66 km i timen. Når man Bare lige tænker på, at nogle gange har jeg været op og køre omkring de 90, og nogle gange har jeg været ned og køre 50 i byzonen, og jeg har kørt 60 nogle steder, jeg har kørt 70 nogle steder, så, og jeg har kørt bag ved en trauter. Men altså, det her, det er den gennemsnitlige hastighed. Så når man bruger den her formel her, på den måde, på, på sådan en observation fra det virkelige liv, jamen så bliver det øh, gennemsnitshastigheden, vi øh, beregner. Det er bare sådan en lille detalje. Okay, lige en sidste ting, inden vi øh, går videre, det er, at når man kigger på den her formel herover så kan man se at strækningen det er jo produktet af hastigheden og tiden og hvis man lige vil illustrere det grafisk så kan i se at hvis vi sætter vi laver et koordinatsystem her hvor vi har hvad hedder det tiden ud af x-aksen og vi har hastigheden op af y-aksen v for velocity forestiller jeg mig og hvis vi så tænker at vi kører med en konstant hastighed i et givet tidsrum. Det kunne være herfra her til for eksempel. Jamen øh, så vil der jo være en øh, hvad hedder det? En afstand eller en tids et tidsrum her der er t øh, stor. Den t vi faktisk har brugt herfra her til. Og den hastighed vi har kørt med, den v der, det er så herfra her til. Og, hertil. og øh, når s-strækningen jo er produktet af det, jamen så svarer det jo faktisk til, at arealet, der afgrænses af koordinatsystemets akser, og så, hvad hedder det, hastigheden, og så ja, den her lodrette stiplede linje herude, hvor der angiver den tid, jeg har brugt på det, jamen så er det areal, der er her, det rektangel, areal af det her rektangel, som jo er v gange t, jamen så er det jo faktisk øh, lige med den strækning, jeg har tilbagelagt. Så det der... Det areal svarer til strækningen. Og øh, hvorfor siger han nu det? Jamen, det er fordi, det skal vi bruge som argument for noget, der kommer lidt senere, når vi kommer hen til øh, hastigheden med konstant acceleration, hvor vi skal have udledt en formel til beregning af den strækning, man tilbage lægger under en acceleration. Så jeg håber, det der det giver mening. Godt. Jamen, øh, Lad os lige afrunde det her med bevægelse med jævn hastighed. Hæng lige på. Det er bekvemt for os at bruge enheder som kilometer i timen og kilometer og timer i forbindelse med bevægelse, fordi vores hverdag er præget af biler og transportmidler som busser og tog og knaller. der. Men det er bare ikke de standardiserede enheder og i fysikken er det altså god stil at bruge de såkaldte SI-enheder, som er en standardisering af enheder for ja, alle de ting, der skal have en enhed. Og øh, hvad SI lige betyder, jamen det kan jeg lige skrive i, øh, i en uh, label øh, her på skærmen. Men det viser sig jo, at øh, SI-enheden, altså den standardiserede enhed for strækning, det er meter. Så det her, det er meter. Og øh, den standardiserede enhed for for tid, det er sekunder. Så det er da det er sekunder. Og øh, standardenheden for hastighed må jo så nødvendigvis være meter per sekund. Det kan vi lige skrive på her også. Meter per sekund. Sådan der. Og det betyder jo, hvis vi lige vender tilbage til min øh, køretur på arbejde her til morgen. Jamen hvis jeg skulle... Øh, beregne den hastighed jeg kører med med de standardiserede enheder, så vil regn komme til at se sådan her ud. Så v det er jo lige med den strækning jeg har tilbagelagt divideret med den øh, tid jeg har gjort det i. Og strækningen var jo, øh, hvad hedder det, 30 km. Og jeg brugte en halv time på det. Øh, 0,5 aar, øh, men det var ikke standardenhederne, så da ja, standardenheden for strækningen er meter, så skal jeg, det var, ikke, øh, det var ikke 30 km, det var 33 km, sorry. Ja, der fik jeg lige lidt kort at arbejde. 33 km, sådan der, ja. Okay, øh, så jeg skal de 33 km skrevet om til øh, meter, og der går jo 1000, øh, hvad hedder det, meter på en kilometer, så det er det samme som 33.000 meter. Og øh, med hensyn til 0,5 timer, så er det jo 30 minutter, og øh, 30 minutter, det skal vi gange med 60 for at få det i sekunder, og det giver 1800 øh, sekunder. Så nu kan jeg regne min øh, hastighed her til morgen ud. Øh, 33.000 meter divideret med 1800 sekunder, så giver det 18,3333 meter per sekund, og jeg kan skrive det der hvad hedder det, tre tal, der gentager sig, ved jeg vil angive det på den måde der. Jeg har tidligere været inde på det her i forbindelse med uendelige decimalbrygger, og hvis du er interesseret i det, jamen så ligger jeg lige et link til den video i beskrivelsen til den her. Men det der, det betyder altså bare, at det tre tal gentager sig i en uendelighed, og det bliver meter per sekund. Så min hastighed her til morgen, med de rigtige, hvad hedder det, enheder, har jo så, altså min gennemsnitlige hastighed, har så været 18,333, altså 18,3 meter per sekund. Og lige før regnede vi det ud til 66 km i timen, så hvis vi lige prøver at sætte de to tal i forhold til hinanden, altså 66 km i timen, sat i forhold til 18,333 meter per sekund, så får jeg en faktor der hedder, oh, skal vi lige, øh, 3,6. Det der, det giver 3,6. Og øh, den der, den faktor der, den er faktisk rimeligvis interessant, fordi det er nemlig forholdet imellem kilometer i timen og meter per sekund. Så hvis man skal bestemme, hvad hedder det, hvor meget et vist antal meter per sekund er i kilometer i timen, jamen så ganger man 3,6, og hvis man skal bestemme, hvor meget en hastighed udtrykt i kilometer i timen er i meter per sekund, jamen så dividerer man 3,6. Og det kan man da egentlig en sted også sætte op i sådan en, trekant. Så den kan vi lige få til herovre, sådan at vi får... Øh, den bliver lige lidt for lille, den der. Sådan der. Hvis vi har kilometer i timen her, jamen så har vi en faktor 3,6 hernede gange med meter per sekund. Så kan man jo bare... Arh, det var da godt nok et lindt i k, det der. Men nu har jeg sagt, at der står kilometer. Det bliver bare ringere og ringere, det k. Sådan der. Kilometer i timen. Så hvis man har en værdi når en hastighed opgivet meter per sekund, og man gerne vil bestemme, det er kilometer i timen, Jamen så ganger vi med 3,6. Og hvis vi har en hastighed opgivet i kilometer øh, i timen og gerne vil bestemme det som meter i sekund, jamen så, øh, hvad hedder det? Øh, ja, sådan det så skal vi bestemme meter i sekund, så dividerer vi med 3,6. Så det der det er altså omregningsfaktoren imellem kilometer i timen og meter per sekund. Og øh, ja. Det tror jeg, at med det her, så kan vi vist godt afslutte det, jeg havde at sige omkring bevægelse med jævn hastighed. Så lad os tage hul på bevægelse med konstant acceleration. Hvis hastigheden ændrer sig over tid, så har vi en acceleration. Og øh, hvis accelerationen øh, er den samme hele tiden, jamen så har vi en konstant acceleration, hvilket er det, vi skal kigge på. Og hvis hastigheden øges, så er der tale om en positiv acceleration, og hvis hastigheden øh, aftager, altså falder, jamen så er der tale om en negativ acceleration. Og det betyder jo dybest set, at når vi bremser op i vores bil, så er det tale om en negativ acceleration. Den hastighed, et lægeme har, inden øh, den påbegynder accelerationen, den kan vi kalde ved 0. Og hastigheden, den så opnår efter end acceleration kan vi kalde V. Og øh, da acceleration er en hastighedsændring over tid, jamen øh, så får vi øh, følgende formel for acceleration. Acceleration af, vi så lige med V minus V0, altså sluthastigheden, den hastighed vi er oppe på, når vi har accelereret færdig øh, minus øh, vores begyndelseshastighed som, i princippet godt kan være 0, hvis vi holder stille og starter en bil der så accelererer op til den givende hastighed og kører videre øh, i forhold til øh, tiden. Og øh, da enhederne for hastigheder jo er meter per sekund og enheden for tid er i sekunder, jamen åh det var da det lindt i det, så bliver enheden for acceleration øh, meter per sekund i anden. Sådan der. Vi kan med fordel omskrive den formel, øh, så den kommer til at kan bruges til beregning af, hvilken hastighed vi opnår efter en given acceleration i et givet tidsrum med en eventuel begyndelseshastighed. Så den formel her omskrevet til det formål ser sådan her ud. Øh, v er lige oscillationen gange tiden plus en eventuel v0. Sådan der. Og bemærk her, at øh, ved 0 kan jo godt være 0. Starthastigheden kan jo godt være 0 meter per sekund. Altså, vi holder stille i et eller andet køretøj, eller et lægeme holder stille og foretager en acceleration. Yes, lad os lige prøve at lave et regneksempel på det her. Vi kunne jo øh, forestille os, at vi øh, havde en, øh, en bil. Skal vi lige tegne den på? Vi gør det lige hurtigt her. Det bliver en meget simpel bil. En rigtig, ja, en rigtig Anders Sand bil den kommer kørende med en hastighed, der hedder 10 meter per sekund. Det vil sige, at det er ved 0. 10 meter i sekunde. 10 meter per sekund. Og øh, så foretager den en acceleration øh, på 1, vi kan sige 1,2 meter per sekund i anden, så accelerationen er 1,2 meter per sekund i anden. Og vi kan jo sige, at det gør den i et tidsrum på 5 sekunder. Så tiden er 5 sekunder. Så hvis vi ønsker at beregne bilens sluthastighed, så er det jo den her variant af formen, vi skal bruge. Og det betyder jo, at vi sætter de værdier ind, vi kender. Accelerationen er 1,2 meter per sekund i anden. Gange med tiden, det er 5 sekunder. Bemærk for, at i fysik er det rigtig, rigtig vigtigt, at man får enhederne med sine egne stykker, så man kan afstemme sine enheder. Det er en det er stort i fysik. Og plus en starthastighed, den er på 10 meter i sekundet. Altså begyndelseshastighed. Det er altså den hastighed, bilen har, inden han træder på, øh, på speederen. Og vi forestiller os, at det er konstant øh, tryk på speederen, så det er en konstant acceleration i det tidsrum. Så hvis vi lige regner de der tal sammen, så har vi 1,2 gange 5 plus 10. Så ender han med at have en hastighed, der hedder 16 meter per sekund. Fordi øh, den sekund, der skal ganges med der, er, tager den ene af de sekunder, så står der meter, øh, så de to talgange med hinanden får enheden meter per sekund, og der lægger vi nogle meter per sekund til, så selvfølgelig ender vi med meter i sekund. Nu er det jo de første der i sin bil har et speedometer der viser meter per sekund, så hvis vi faktisk vil vide hvad det der det var i kilometer i timen, jamen så ifølge det her, år, så skal vi gange den der meter per sekund værdi med 3,6, så de 16 det kan vi gange med 3,6. Og så så svarer det til 57,6 kilometer i timen. Yes. Godt. Det kunne være en fordel for os, hvis vi kunne finde en eller anden formel, hvor vi kunne beregne den strækning, som et læme, for eksempel en bil, tilbagelægger under accelerationen. Også blot fordi, at i det tilfælde, at accelerationen er negativ, altså vi skal bringe bilen til standsning, jamen så vil den tilbagelagte strækning jo være vores, hvad hedder det, øh, stanselængde, altså den strækning, vi tilbagelægger, før vi eventuelt er kommet helt i hold. Og, øh, nu skal vi til at, at prøve at argumentere for den formel. Det vil vi prøve at gøre lidt grafisk, fordi hvis vi øh, lige forestiller os at vi at vi har en øh, vores, øh, hvad hedder det, graf derovre fra, hvor vi har tiden ud af x-aksen. Der står tid her. Og vi har hastigheden op af y-aksen, hastighed. Jamen øh, så kunne vi jo forestille os den situation, hvor vi øh, hvor vi har en øh, en bil der har en hvis begyndelseshastighed er en ved 0. Og det betyder jo, at den jo her til, til tiden 0, altså vi tænker os, at, at det tidspunkt, vi påbegynder accelerationen, er til tiden 0, og så accelerationstiden er jo så den tid, hvor vi, vi trykker på speederen. Øhm, jamen, øhm, hvis vi siger, at det her det er vores ved 0, det er vores begyndelseshastighed, og vi så foretager en acceleration, en konstant acceleration, dermed er det jo en, øh, en lineær sammenhæng, kan vi se, øh, som funktion af tiden, øh, den hastighed, vi opnår. Så vi øh, foretager en, en øh, hvad hedder, konstant acceleration i et givet tidsrum. Vi kan sige, at tiden det er dertil. Vi kan lige trække den her ned og sige, at så er det der jo vores tid. Det er det tid, som accelerationen er foregået i. Og dermed så bliver den hastighed, vi opnår her, bliver jo så vores sluthastighed. Hvis vi så gerne vil finde ud af, jamen, hvor langt har hvilken strækning, hvilken strækning det er over jeg ledte, hvilken strækning, hvor lang strækning har vi tilbagelagt i, mens den her øh, accelerationstid har foregået, jamen ligesom herover, hvor vi har en, øh, en hastighed øh, over tid, hvor arealet under kurven det er lige med den strækning, vi tilbagelægger i det pågældende tidsrum med den konstante hastighed, jamen, så kunne vi jo også her argumentere, at øh, arealet under kurven her, øh, afgrænset af øh, akserne, og så den her lodrette linje, der angiver, hvor lang tid det er foregået i, at det areal, der ligger herunder, er øh, et udtryk for, øh, hvad hedder den strækning der er tilbagelagt. Det var derfor, jeg argumenterede det der i øh, tidligere video. Så, øh, Hvordan er vi så regnet ud? kan vi jo vi kan jo, vi kan til del den her figur lidt op, fordi hvis vi lige trækker en øh, vandret linje ud her, så har vi jo det areal vi har her. Det svarer jo dybest set til til hvad hedder det? Det her regnestykke. Vi har en øh, en haste, en konstant hastighed her i princippet. Altså den den, øh, den højde der er her er svar til v0 og øh, det vil sige det areal der ligger her er v0 gange t, så det der, det areal der, det er v0 gange t. Så har vi et areal her under den her, den her trekant herover. Og øhm, jamen øh, der er højden i trekanten. Det er jo forskellen på vores øh, slut og vores øh, begyndelseshastighed. Og øh, Grundlinjen er jo t, og areal er sådan en trekant, ved vi jo fra øh, den almindelige matematik, at det er jo en halv højde gange grundlinje, så det areal der, det bliver en halv gange højden, som er v minus v0, gange med tiden t. Okay, så langt, så godt. v minus v0... Jamen, hvis vi isolerer V minus V0 i den her øh, formel for acceleration, det gør vi jo ved at gange T over på den anden side, så får vi, at V minus V0 faktisk er det samme som A gange T. Det kan I lige få lov til at tænke lidt over. Jeg, skriver lige, øh, jeg sammenskriver lige det her over. Så hvis vi samler det der, så må den samlede strækning, der er tilbagelagt under den her acceleration, som er hele det her skraverede areal, det er vores s, jamen det må jo være summen af det areal hernede, plus det areal heroppe, altså summen af de to arealer. Og det ene areal beregnes som ved 0t, og det andet areal kan bestemmes som en halv gange a gange t gange t, som jo er, øh, hvad hedder det samme som en halv øh, a gange t i anden. Sådan der. Godt, så... Øh, der fik vi vores øh, strækningsformel, så vi kan beregne den øh, tilbagelagte strækning under en acceleration, hvad enten oscillationen er positiv eller negativ. Hvis vi lige sammenskriver det der, så får vi, at strækningen den er givet ved en halv gange accelerationen gange t i anden plus en eventuel ved 0 gange t. Sådan der. Det er argumentet. Jeg håber, at det giver mening for jer. Lad os lige prøve at anvende den formel der på et, et eksempel. Det eksempel vi vil bruge er faktisk det samme eksempel som da vi prøvede at beregne en sluthastighed efter endt acceleration med den formel der. Vi har en bil der kommer kørende med en konstant hastighed der hedder 10 meter per sekund, foretager en acceleration på 1,2 meter per sekund i anden i et tidsrum, der hedder 5 sekunder. Og i det her tilfælde er vi ikke interesseret i at vide sluthastigheden. Den har vi bare regnet lige for lidt siden. Nej, vi er interesseret i det her tilfælde i at vide, jamen, hvor lang en strækning flytter bilen sig, tilbagelægger bilen øh, under den her acceleration. Så vi har formlen her, og det er jo sådan set bare at sætte værdierne ind. Så vi får, at øh, en halv, det er jo en halv, selvfølgelig. Accelerationen er 1,2 Meter per sekund i anden, og så skal det ganges med tiden. Tiden er 5 sekunder. Det skal i anden, og så skal vi have øh, en v 0, det hedder 10 meter per sekund. Der skal ganges med de 5 sekunder. Godt, lad os øh, få, øh, få de der øh, hvad hedder tal sat sammen. Vi kan lige lave en mellemregning. En halv gange 1,2 gange 5 i anden. Jamen 5 i anden er jo 25, så der står faktisk 0,5 gange 1,2 gange 25. Det er 15. Og enhedsmæssigt i den lille del er det, jamen når vi sætter 5 sekunder i anden, så bliver det jo faktisk det samme som 25 sekunder i anden. Og de sekunder i anden der tager de sekunder i anden der, og tilbage er der jo bare øh, meter. Så det er, det er 15 meter. Herover har vi 10 gange 5 sekunder. Det giver 50. Og øh, enhedsmæssigt, jamen de sekunder, der er divideret med, der er udlignet så de sekunder, der er gange med. Så der er vi også ud i nogle meter. Hvilket betyder, at 15 og 50, det behøver jeg ikke bruge til, det er 65 meter. Så den her bil, der foretager den her acceleration under de her betingelser, bemærk det stadigvæk en konstant acceleration, vil altså i accelerationstiden tilbage lægge en strækning på 65 meter. Godt. Lad os lige prøve et øh, eksempel, hvor vi foretager en øh, negativ acceleration, altså en opbremsning, og så prøver at beregne øh, stanselængden. Øh, det, øh, det kommer her. Jeg har opstillet et eksempel her, hvor en bil kommer kørende med en hastighed der hedder 60 km i timen. Og øh, det skal vi lige have om i meter per sekund, og det gør vi jo, eller om til meter per sekund. Det gør vi ved at jo er med 3,6, og det giver så en cirka 16,67 meter per sekund, hvis vi afrunder på øh, anden decimal. Og øh, der træder en fodgænger ud øh, foran ham. Det spotter han selvfølgelig i, i ret øh, i rette tid og Træder på, øh, træder på bremsen, hvilket jo forårsager, at øh, han, han øh, bremser ned, hvilket han foretager en negativ acceleration, Og den acceleration, den hedder minus 1,82 meter per sekund i anden. Øh, minus angiver bare, at det er, at det er en opbremsning, altså en negativ acceleration. Øh, ja, bemærk at den hastighed der, det er jo hans begyndelseshastighed, så det er jo ved 0. Han har jo en hastighed, der hedder 16,67 meter per sekund i det øjeblik, han påbegynder en opbremsning, altså en negativ acceleration. Hans sluthastighed, altså v, det må jo så være 0 meter per sekund, i det vi antager, at han bringer bilen til fuldstændig stansning, så han ikke kører hen over den stakkels fodgænger selvfølgelig. Og øhm, hvis vi gerne vil øh, beregne hans stanselængde, altså den, øh, den øh, afstand, eller retter den, strækning, han øh, skal bruge til at komme helt i hold, jamen, øh, så kan vi ikke det endnu, for vi mangler nemlig øh, tiden, men øh, vi har øh, både V og V0 og accelerationen, og det vil sige, at i den her formel her for accelerationen, der mangler vi kun T, og hvis vi omskriver den, nu må I tro på mig, at vi ganger igen med T på begge sider, så dividerer vi med A, så får vi en omskrivning, der hedder, at øh, T, ah, vi, kan lige, uh, vi kan lige tage den her over at t er lige med v minus v0 divideret med a. Det er en legal omskrivning af den derop. Sætter vi så de værdier ind, jamen v, det er 0 meter per sekund, det kan vi også gå på. Minus øh, v0, det er 16,67 meter per sekund. Divideret med accelerationen, her skal vi huske at få øh, fortegnet med, minus 1,82 meter per sekund i anden og regner vi det der ud, Jamen det her op, det giver et negativt tal. Og øh, hvis vi dividerer et negativt tal med et negativt tal, så får vi noget positivt. Så hvis vi siger 16 øh, dybest set minus 16,67, giver øh, telleren i den her brøk jo divideret med øh, minus 1,82, så får vi 9,159. Og sådan rent enhedsmæssigt, jamen det her op, det giver meter per sekund, og her hernede, hernede har vi noget meter per sekund i anden, og det, det, ender jo ud med, at det her det bare bliver i sekunder. Så han vil være 9,159, altså lidt mere end 9 sekunder om at bringe den her bil til stansen på den måde her. Og nu kan vi beregne hans, hans, hvad hedder det, hans Bremselængde, for nu har vi alle de værdier her, så vi indsætter det, vi kender. En halv gange minus 1,82 meter per sekund i anden, gange med t i anden, det er 9,159 sekunder. Og så plus ved 0 t, og ved 0 gange t, jamen da ved 0, øh, ja det er jo hans starthastighed. det skal vi huske at have med. Øh, det, jeg tror godt, I går overskue, at jeg lige skrive det her ned, for jeg har øh, ikke økonomiseret særlig godt med pladsen. Øhm, Alternativt, så kunne jeg jo bare, ved du hvad, jeg, tr jeg tror bare lige, jeg sletter det her. Det kan vi godt huske, den udregning der. Ellers kan vi lige spole tilbage i videoen. Øh, plus vi 0, 16,67 meter per sekund, gange med de 9,159 sekund, som vi fik beregnet lige før. Og øh, hvis vi regner alt det der ud, så får vi 0,5. Åh, oh, vi skal først lige huske at den her t herovre i anden. Selvfølgelig. 76 meter. Oh. 34 cm. Så 76,34 meter. Hvis vi går i gang med at stemme enheder af, vil vi også følge og slut os til, at øh, det ender i meter. Her har vi noget meter per sekund i anden, der skal ganges med noget, der bliver nogle sekunder i anden, så forsvinder sekunder i anden, så har vi meter herover, og herover har vi nogle meter per sekund, der skal ganges med nogle sekunder, så forsvinder sekunderne, så er der meter tilbage, og meter plus meter giver meter. Så 76 øh, meter 34 cm, så lærer jeg da bare håbe, at øh, han øh, havde en øh, distance til fodgængeren, der var længere lidt, der, da han begynder øh, den negative acceleration, altså opbremsen. Skal vi ikke vælge at tro det, at øh, fodgængeren klarede det her, uden at blive ramt af bilen? Lad os øh, slutte den her video af med lige at snakke kort omkring det såkaldte frie fald. Hvad tror I, der vil ske, hvis øh, jeg slapp de her to fra en øh, højde? på samme tid. Hvad for en vil ramme jorden først? I vil sikkert gætte på lådet, og øh, det er nok ikke helt forkert. Prøv lige at prøv lige at se den her videoklip, der kommer her. Ja, I havde ret ganske som vi havde forventet, jamen, så faldt låget jo væsentligt hurtigere end flamingokruset, og det skyldes faktisk luftmodstanden. Uh, flamingokruset har ikke en vanvittig stor masse, den har en stor overflade, og bliver altså bremset af uh, luftmodstanden, det vil sige, dens fald begrænses af luftmonokylerne, den møder på sin uh, færd nedad, hvorimod at låget uh, har en uh, mindre overflade og en større masse, og dermed så uh, vil den have lettere ved og accelerere mod, øh, mod jorden i forhold til flamingokruset. Havde vi haft øh, vakuum, altså lufttom, hvis vi ikke havde haft nogen luftmodstand, så ville de her to have faldet øh, lige hurtigt. Og øh, det kan godt være, at det lyder sådan en lille smule øh, kontraintuitivt, når, øh, når man begynder at tænke over det, men, men jeg ved, der findes en smadret god øh, video på øh, YouTube, hvor man ser en øh, bowlingkugle og nogle strusifjer øh, falde i i vakuum og det ser fantastisk ud. Jeg skal nok lægge et link til den video i beskrivelsen til den her. Jeg synes, I skal se den. Så jeg kan jo ikke jeg kan jo ikke fjerne hvad hedder det luftmodstanden i det her lille forsøg. Det ville jo kræve, at jeg skulle fjerne atmosfæren. Det ville være en lille smule fjollet. Så derfor får luftmodstanden noget at skulle have sagt i, i det her krus bevægelse mod jorden. Hvis vi for eksempel havde sådan et et stort kaffefilter som det her jamen så har den jo en endnu større overflade, og dermed vil den jo have en endnu større luftmodstand, eller kruset her, hvorfor at øh, vi da også vil kunne observere, at kaffefilteret burde falde øh, langsommere, eller styrofon, eller det hedder det ikke, flamingokruset. Så lad os lige prøve en gang sådan et meget hurtigt, simpelt forsøg her. Akkurat ligesom vi forventede. Så luftmodstanden øh, var en, øh, en parameter, det her. Når det er sådan, at vi kigger på, på det frie fald, jamen, øh, så så kan vi vælge at gøre det som en slags sådan en perfekt situation, hvor der ikke er nogen luftmodstand, og det passer faktisk rimelig godt for små øh, objekter med en rimelig stor masse, som for eksempel lådet her. Så, så når vi skal regne på frit fald her, så gør vi det under antagelse af, at der ikke er nogen luftmodstand. Godt. Den hastighed, som objekter i det frie fald i den idealiserede version, altså uden luftmodstand, øh, hvis vi kunne forestille os det her, jamen øh, det vil ske under en, øh, en øh, konstant stigende øh, hastighed. Det vil sige, at der, øh, der er en konstant acceleration, og den acceleration, det skyldes tyngde jo som er 9,815 meter per sekund i anden øh, her i Danmark. Så, men lad os lige prøve at lave et øh, sidste øh, regneeksempel, hvor vi øh, prøver at regne lidt på øh, det her med, med frit fald. I det her eksempel, der forestiller vi os, at vi har en høj bygning, hvor der øverst op her står en eller anden form for håndværker, der er så uheldig, at han taber sin hammer. I simpelthen forestiller, at han står sådan her og beundrer hans nye hammer, og så lige pludselig, whoopti, ho, jeg tabte den sørme. Så hammeren den falder mod jorden her. Og det, det gør den i 3,5 sekunder, det vil sige, at det går 3,5 sekund fra, at han taber den, til den rammer jorden herned. Så faldtiden er 3,5 sekund. Så, og vi skal nok heller lige tegne hammeren på hernede også, at den har ramt jorden her. Sådan der. Den han der bor sådan en lille smule ned i jorden her. Det er vel ikke usandsynligt. Og vi kan også lige sætte hans kollega på her, der, spring, der må springe for sit liv her, for at få en hammer i hovedet. Han løber endda så hårdt, at han taber sin hjælp. Den har nok heller ikke hjulpet ham ret meget alligevel. Okay. Det er scenariet. Nu kunne det være sjovt at prøve at regne ud, hvad er hastigheden på hammeren i det øjeblik, den rammer jorden. Fordi der er ingen tvivl om, at den har jo herop en begyndelseshastighed på 0 meter i sekundet. Den bliver bare holdt ud i strakt arm, så begyndelseshastigheden må være 0 meter per sekund. Og øhm, i det øjeblik den bliver sluppet, så er den jo i frit fald, og vi regner øh, minus luftmodstand. Og det, det kan vi faktisk godt lave rimelig troværdigt. Det er jo det der med at, øh, at regne uden luftmodstand for små. Øh, tunge objekter, der ikke øh, har vanvittig meget luftmodstand, så gør vi ikke øh, den helt store fejl. Og øh, vi kan bare for eksempel sige, at hammeren øh, er en lille, eller lille, den har ikke ret meget luftmodstand, den, den er tung. Nå, øh, så vi har en faldtid her på 3,5 sekund, hvor den accelererer med en konstant hastighed. Det er jo nemlig tyngdeaccelerationen, der bestemmer her, og det er jo det, vi kalder for g for oscillationen og den er her i Danmark, hvis vi leger den her høje bygning af i Danmark, jamen så er det 9,815 meter per sekund i anden. Og det vi dybest set er ud på at vide nu, det er, jamen hvad er hastigheden på hammeren? Lige i det øjeblik, den rammer jorden. Det vil så sige, at vi skal have fundet V hernede, lige før den rammer jorden, fordi det siger sig selv, at i det øjeblik, den rammer jorden, så er hastigheden 0. Men vi har altså en konstant acceleration, i et givet tidsrum, og det vil sige, at vi kan bestemme hammerens sluthastighed ved hjælp af den formel herover. Så vi skal jo lige formen ned, at v det er lige accelerationen, og nu hvor det er tyngd så vælger vi at bruge bogstavet g gange med tiden plus øh, v0. Og øh, 9,815 meter per sekund i anden gange med en faldtid, der hedder 3,5 sekund, plus og V0 var jo 0 øh, meter per sekund. Så er det bare en spørgsmål om lige at få de der tal gange sammen. Øh, 9,815 gange med 3,5. Yes. Så det giver 34,4 cirka. Cirka. Cirka 34. ,4 meter i sekundet. Og øh, hvis vi gerne vil vide, hvad det var i kilometer i timen, så skal vi jo bare lige gange det med 3,6. Så det svarer jo til, jeg ganger det der med 3,6. 34,4 gange med 3,6. Så får vi 100 og cirka 124 km i timen. Det giver 123,84, men jeg tillader mig en grov afordning her. Øh, så der er godt nok der er fart på den, så havde vi haft en fartkontrol, så er den helt sikkert fået en bød. Øhm, det næste, der kunne være interessant at vide, det er, hvad for en højde er den blevet sluppet fra? Altså, hvor høj er bygningen plus øh, afstanden fra bygningens top op til mandens hammer? Så fra hvilken højde er den blevet sluppet? Og det må jo nødvendigvis svare til den strækning, som hammeren har tilbagelagt under det her, under det her fald. Og der skal vi jo have gang i den formel, der står her så strækningen og dermed højden på bygningen øh, S 9,5 gange G, tyngdeaccelerationen, gange T i anden, plus V0T. Og en øh, halv gange 9,815 meter per sekund i anden, gange med de øh, 3,5 sekund i anden, plus ved 0 t, jamen da starthastigheden er en er, hvad hedder det, 0 meter sekund, så giver, øh, så giver det der, det giver 0, så kommer det til at stå 0 herovre. Så det er bare det her, vi lige skal have regnet ud. Og enhedsmæssigt, så vil de øh, sekund i anden der gå ud med de sekund i anden, det der, det bliver, så det bliver bare meter tilbage, så vi får altså øh, højden, den er blevet tabt fra i, øh, i meter. Hold op, det var en stor bygning. Det giver cirka 60 meter. Det var da faktisk en pæn høj øh, bygning. Så hvis, øh, hvis vi regner det som ca. 1,5 meter op til, øh, til mandens hånd fra hans øh, ståsted på toppen af bygningen, jamen så vil bygningen jo være 58,5 meter høj, men hammeren er blevet tabt fra en højde på 60 meter. Yes! Man kan lave mange forskellige opgaver af den her type. Det øh, vil jeg øh, spare jer for. Så det var, hvad jeg havde valgt at medtage omkring øh, bevægelse. Og det var altså bevægelse med øh, jævn hastighed, altså en konstant hastighed. Det var øh, bevægelse med en konstant acceleration, Og så lige kort her omkring øh, hvad hedder det, det frie fald. Yes, men, Lad mig lige endnu en gang opfordre jer til at gå ind og se den video med bowlingkuglen og strobosfæren, der bliver, der bliver der falder i uh, vakuum. Uh, det ser fantastisk ud, og linket det ligger i beskrivelsen den her video. Tak fordi I uh, så med. Hej hej.